Velkommen til Gundsølholm Idrætsskole. I anledning af, at skolen fylder 40 år, og vi har et jubilæum her til august, så har jeg inviteret skolens 3 forstandere og bestyrelsesmedlem igennem de sidste 40 år. Dem har jeg inviteret til en uformel snak, og vi skal starte med at møde den første forstander og bestyrelsesmedlem og stifter. Kom med. Velkommen til Ib Hall, skolens første forstander. Tak. Godt at se dig. Tak. Velkommen til Flemming Jonsen, bestyrelsesmedlem gennem 40 år og medstifter sammen med Elin Jonsen. Føles det godt at være her? Det gør det. Ja, nostalgi. Dejligt. Ja. Dejligt. Bag ved os, der har vi jo de første bygninger fra dengang, at det var et pigeungdomshjem. Og jeg tænkte lidt, Flemming, hvorfor lige en efterskole her på Nordfalster? Ja, det kommer så af, at vi havde vores yngste søn var meget sportsinteresseret, og ville meget gerne på en efterskole, men der var ikke nogen herovre på Sjælland eller Lolland-Falster. Det fandtes kun i Jylland. Der var 2 på daværende tidspunkt idrætsefterskoler. Vi sendte ham til Skyrum, og det blev en succes for ham og os. Vi kendte forstanderparet deroppe gennem vores gymnastik. Elin var jo meget gymnastikmindet og rejste rundt til stævner og så videre. Og der har hun mødt forstanderen heroppe. Så vi mødte en fantastisk positiv stemning overalt, da vi kom med vores idé om, at vi gerne ville prøve at lave en efterskole hernede på Falster, en idrætsefterskole. Og det blev sådan set starten på det. Du må også føle meget privilegeret at kunne sidde med i alle årene og kunne følge det. Ja. Ib, du var ikke her fra lokalområdet. Du kom jo fra Jylland af og ligesom skulle være med den første forstander. Hvad tanker gjorde du dig, da du kom hernede første gang og så stedet og tænkte, kan jeg håndtere og skal starte noget helt forfra? Ja, det var også en prøvelse, vil jeg sige, at starte helt forfra. Jeg havde ikke sådan administrativ erfaring, men det fik jeg. Og der var ikke ret meget på skolen, ikke på et kontor. Der var en olympisk skrivemaskine og en blyant og en lineal. Og det var så begyndelsen. Og det krævede meget. Vi fik ansat en sekretær, og jeg skulle forberede elevoptagelse, hvordan det skulle laves næste år. Jeg skulle strukturere en undervisning, lave en undervisningsplan, inddele fagene i grupper. Der kom 3 store grupper. Jeg skulle lave en plan for, hvordan dagligdagen skulle udspilles. Og så videre. Jeg kan dårligt huske alle detaljer. Ja, skønt. Altså, er I frisk på at gå med mig rundt, og vi ser nogle forskellige bygninger, og så vi fortæller nogle historier? Ja. Dejligt. Vi går den vej der. Ja. Jeg ved jo, at til at starte med, der boede I jo i det lille hus nede ved indkørslen. Ja. Og så fik vi jo så bygget den her forstanderbolig. Hvordan har det været for dig og dit familie? Og simpelthen, for jeg tror, at de har nok ikke noget valg jo. Altså, de skulle have med at bo jo. Men hvordan har det været at bo på, på sådan en efterskole som Gundsølholm? Det gjorde livet lettere, fordi man havde meget kort adgang til skolen. Det var også en berigelse. Og man fik en kontakt med skolen, som jeg egentlig ikke tror, nogen kan have, medmindre man færdes tit. Og blandt andet, altså jeg kan give et eksempel. Jeg har siddet på mit kontor om aftenen, der ringede telefonen nemlig ikke, og der kom ikke repræsentanter for alting. Så jeg fik tid til overs til at arbejde. Så kom en lille banken på døren, og det var en pige, som var blevet mobbet, for eksempel. Og det talte hun med tårer i øjnene om. Og jeg prøvede som en gammel bedstefar at give hende de bedste råd, jeg kunne. Men behovet var der, og jeg følte mig ikke overbebyrdet ved at bruge det. Så på den måde synes jeg, at det var det eneste rigtige. Og det lå jo lidt væk, altså vi følte os aldrig belejret.
Det er jo et lidt specielt hus jo, Ja. Og Flemming, I fik lov til at bestemme, hvordan det skulle se ud, eller var det nogle andre, der fik lov til at bestemme? Det var sammen med gården, kan jeg huske, vi havde derude. Men der lå jo et stuehus her til gården, som hørte til ejendommen, til pigehjem i sin tid. De her piger, som var her, de skulle jo ud og lære og arbejde i marken og arbejde med det. Men det blev væltet, og så fik vi lov til at bygge et nyt hus op, som jeg tror, at Ib også har fået lov til at være med til medbestemme. Rigtig meget. Det kan jeg godt fortælle dig. Vi har jo i den tid, Ib og jeg var med i pionertiden, de første 10 år, der havde vi jo masser af frivillig arbejdskraft. Og jeg kan huske, det meste af det hus, der er bygget af vores pedel, som desværre er død, som kun sådan noget. Og det er det samme med hallen og sportshallen og alle de bygninger, vi har fået lavet. Der har været så enorm en opbakning fra lokalbefolkningen til at hjælpe op omkring det, fordi den skole skulle op og stå. Spændende. Lad os gå tilbage til skolen. Ja. Ja, på et tidspunkt, der gik skolen jo kun hertil. Ja. Og det var således, at jeg har jo undret mig over at lave en idrætshjemmeskole, når man ikke havde bedre idrætsfaciliteter, dengang I startede. Der var jo trods alt en dansesal, og så var der en lille fodboldbane, der var lavet på en mark. Var I ikke usikre på, om der ville være elever, der havde lyst til at komme her og gå i skolen, når man ikke havde bedre faciliteter på det tidspunkt? Det mærkelige er, jo, det kan vi godt sige på lærersiden og også bestyrelsessiden. Der kan der være sådan en vis ærgelse over. Eleverne hørte vi aldrig kny. Tværtimod var det sådan, at da vi fik bygget hallen og spisesalen, der var de lidt skuffede, fordi den hygge, som hørte til den dårlige plads, der var der og her, det var ikke noget, man gav slip på. Så vi havde ingen problemer. Tværtimod, vi havde sådan en vis hjemmelighed omkring stedet. Ja. Jeg synes, vi skal prøve at gå ind i spisesalen. Fordi her i spisesalen var jo en slags mellembygning, som blev lavet. Og det må jo have været et fantastisk at gå fra spisesalen op i de gamle stuer og komme herned og have god plads, hvor man kunne samle eleverne. Helt fantastisk. Ja. Det gav nogle muligheder, dels under spiseforholdene, men også til sammenkomster af forskellige slags. Der er jo masser af sammenkomster, hvor forældre og bedsteforældre osv. kommer i løbet af skoleåret, og der er det jo dejligt at have noget plads. Og det har vi haft rigtig meget glæde af. Det blev så lavet året efter, at hallen gik i gang med at blive bygget i 87. Fordi jeg husker jo, den første årgang var det 67 elever. Ja, der startede det. Ja, det er rigtigt. Og i dag er vi jo over 200 elever jo, så der er jo sket en kæmpe udvikling på det område her. Og man kan sige, at spisestanden er jo faktisk også i dag blevet for lille til en konkurrence. Og derfor spiser vi jo i 2 rull i dag, for ligesom at kunne udnytte det optimalt. Og jeg synes, vi kan gå ned i hallen og lige se den. Ja, men her er vi jo så i vores idrætshal. Og Flemming, du ved jo om nogen, hvordan det her blev bygget, fordi dengang der var det jo lidt nemmere med til frivillig arbejdskraft på, hvad man måtte. Arbejdstilsynet dengang var jo lidt mere fleksible, end de er i dag. Godt, de ikke kom forbi. Da vi lagde tag på, og vi kravlede heroppe i blæsvejret med kassetter. Ja, det var fantastisk. Også lægge det gulv herinde, det er jo dobbeltfjederne gulv, som I fik til at lægge gymnastik. Og så havde vi også, der havde vi ikke nogen springcenter, men vi fik lavet en springgrav derovre, som vi havde glæde af de første år. Ja, og det var en af de første springgrave, der blev lavet her øst for Storebælt. Ja. Det var det. Og det var også, man kan sige, normalt så havde man jo haller, der var lukket helt til. Det var også nyt med den hal her, at man havde vinduesarealer i gavlen, som giver et naturligt lysindfald.
Så den var jo, det er jo stadigvæk en dejlig, hvad kan man sige, hal med en god lys og god stemning herinde, ikke? Jo, bestemt. Ja. Så det må også have givet et kæmpe løft af den her hal. Meget, rigtig meget. Vi havde jo også musical herinde. Dem afholdt vi her, fordi der var så mange mennesker, der kiggede på. Og så havde vi... Nå ja, de er der jo endnu. De er bare malet. Det var hjemmelavede tribuner. Og der sad gæster, og så... De kom jo 4-5 dage i træk. Første år kan jeg huske, vi havde der havde vi musical inde i gymnastiksalen. Og hvad hed den der store, hvor vi byggede, hvor de kravlede op under loftet? Det var Titanic, ikke? Var det Titanic? Ja. Det var helt fantastisk, Torben. Ja. Men hvad kan man sige, tak fordi I vil være med her på en lille tur. Vi mødes lidt senere op i den gamle stue til en snak i De Bløde Møbler. Ja. Så tak for nu, fordi I vil bruge lidt tid på det. Det er i orden. Det er godt.